Ó. Helvete så jävla lite då att ta 15-0 så. Så ser du starten på dig då, va? Ja, det spelar ingen roll.
bubble wrap. Let's talk about
Fantastic! Nu har jeg gået med det allerede. Hvad gør du der? Share. Læg det lager eller lad forsikre sig. Det er simpelthen strøm. Men nu vil jeg gerne få lager. Ja. Men det er lager der borte med iPaden, hvis du okay. Bare ta ut av iPaden. Right there.